forskellige skikkelser. Men her bare en. Hvad vi end har bag os. Forskellige roller vi har. I Kulusuk blev vi som en. Den rejsende med sin bagage, der leder efter et sted. Bare tag over hovedet. Besøgende har ikke brug for en stue, men himlen og vidderne, som man har frem for sig, er et andet, hvert andet sted end hjemme.